af, hvor højt bjerget er, som Nielsen står på skibet af. Pisten den er 1000 meter. Vi har 40 grader her. Vi skal bruge sinus af, hvor højt det er. Formlen hedder sinus til A er lige med A divideret med C. Og her er formlen med de informationer, vi kender, som er sinus til 40 er lige med A divideret med 1000. Sinus til 40, det giver 0,64. For det hedder A er lige med 0,64 gange 1000, som er lige med 640. Så bjerget er 640 meter højt. Jeg er begyndt at skyde fuglen, der sidder på toppen af træet. Vi skal finde længden af linje C. Vi bruger derfor formlen cosinus til A linje B divideret med C. Vi sætter nu de informationer, vi har i en formel, som hedder cosinus til 15 er lige med 7 divideret med C. Cosinus til 15, det giver 0,96. Så dividerer vi med 7 med 96, som giver 7,29 meter. Det vil sige, at fra bælt til fuglen er der 7,29 meter. I denne her problemstilling skal vi finde ud af, hvor langt der er fra Pierre til Eiffeltårnet. Det er altså vores linje B, vi skal finde ud af, som er den hovedstillende katedral. Vi ved, at vores vinkel A er 20 grader, og vi ved, at Eiffeltårnet er 324 meter højt. Vi bruger altså vores tangensformel, som hedder tangens A, er lige med den modstående katedral divideret med den hovedstillende katedral. Og her vil vi udfylde vores formel med de informationer, vi kender. Altså tangens til 20 er lige med 324 meter, delt med den hovedstillende katedral. Her ser vi tangens til 20, som er 0,36. Altså vores hovedstillende katedral er lige med 324 meter, delt med de 0,36, som giver 900 meter. Denne her linje er altså 900 meter, så Pierre skal gå 900 meter for at komme til Eiffeltårnet. Sometimes I feel like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got